Hallo, hallo, hallo. Hallo, hallo, hallo. Hallo, hallo, hallo. Det er vigtigt, at padlen passer ordentligt til en, når man sidder ordentligt i kanonen, når vi skal ud og padle. Så får vi en endnu bedre oplevelse. Det skal vi snakke om i den her video. Når man skal se, om længden af padlen passer til en, så stiller man den foran sig. Så skal den nå til cirka hagen. Helst ikke lavere end skuldrene eller højere end næsen. Når man skal finde ud af, hvor ens nederste arm skal være, så stikker man den op i armhulen, strækker armen ud, og der, hvor ens fingre når til, der placerer man sin nederste hånd. Sådan har man fat i padlen. Når man skal i kanonen fra en bro, kan man hjælpe hinanden med balancen. Forpadleren rækker ud og støtter kanonen. Bagpadleren stikker først den ene fod ned, sørger for, at der er balance i kanonen, holder fast i begge rælinger. Når man føler, at det er stabilt, så kan forpadleren gøre det samme, mens bagpadleren støtter til broen. Sørg for, at vægten er fordelt. Så er vi klar til at padle kano. Hallo, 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 fire. Hallo, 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 hallo. Det er vigtigt, at man sidder godt i kanonen. Jeg vil fokusere på lidt forskellige måder, man kan sidde på. Den første, det er, at man sidder med knæene i bunden af kanonen og med ballerne på sædet. Når man sidder på knæene i kanonen, så har man god stabilitet og kan være med til at styre kanonen med ens krop. Når man sidder i bunden af kanonen, kan man komme godt langt ud med kroppen og tage nogle gode tag herude. Hvis man bliver træt i knæene, kan man sætte sig op på sædet, stadigvæk med fødderne ind under sædet, så man er klar til at hoppe ned i kanonen igen for at stabilisere. For at man ikke får ondt i knæene, så er det vigtigt, at man har noget at putte knæene ned på. I den her kano er det allerede monteret, men er det ikke det i den kano, du har, så bare tag et stykke ligunderlag og ligge under hver knæ. Nogle gange så kan det være nødvendigt at tage benene frem det ene af gangen, for at kunne slappe lidt af i benene. Der er selvfølgelig også mulighed for at sidde på sædet med benene fremad. Det kan være meget rart på fladt vand. Og skubtag. Yes. Når man stiger op af kanonen, så er det ligesom når man stiger i, at bagpadleren først støtter, så forpadleren kan komme op. Når forpadleren kommer op og støtter kanonen, så kan bagpadleren komme op.